Har I lavet mudderkager? Ja. Har I solgt nogle af dem? Nej. Nå, hvad så med det der varme kakao dernede i? Det er vi ikke solgt. Skal vi ikke smage på det? Nej. Nå, hvor er katten henne? Den er væk. Nå, hvad er det ikke meningen, den skal fanges? Jo, når vi finder den i dag. Okay. Er det en, der bor her i nærheden? Ja. Okay. Hvad farve har den? Og så bliver den... Nej, den er hvide og sorte striber. Okay. Så bliver den svær at få øje på. Hvad hedder du? Frederikke. Hvorfor har du perler i dit hår? Fordi det ser pænt ud. Ja. Hvad hedder du? Jeg er Sofus. Hvor gammel er du? Jeg er 5 år. Ja, det er rigtigt. Hvorfor har du sådan en elefanthue på? Er det koldt? Fordi jeg får som nødder. Nå, er det elefantører? Nej. Okay. Hej igen. Tak for det.